Så får jeg lige en til film med mine to marsvin, Bella Donna og Perle. Er de bare søde? Det synes jeg, de er. Vi kan også lige få hende lidt med Isabella og Freja. Men husk at like den helt op på 8000 like, og så bliver jeg glad, hvis I gør det. Med det samme, når I får tid til det.